vil vise, hvordan man gør. Man starter med at tage på indersiden af benen, tage ben, hånden langsomt ned, så hesten ved, hvad du skal. Og så løfter han benet lige så stille. Så tager du hånden her under hoven. Og så i det her tilfælde har jeg en sko på, så er der en rand lige her. Og så tager man egentlig bare hoven ned i en trekant, sådan der. Og det samme med den anden side, det her. Så tager man den ned i en trekant. Så tager man lige langs kanten af skoen, og så renser man.